H.C. Andersen, Danmarks mest berømte forfatter, er født her i Odense på Fyn. Og ikke nok med, at han er her fra Odense. Han blev født lige inde i det der hus for mere end 200 år siden. Den 2. april 1805. Ja. H.C. Andersen er født ind i en meget fattig familie. Og derfor er det heller ikke på hospitalet, han er født, men bare i et helt almindeligt hjem. Det er nemlig sådan, at hans familie, altså hans forældre, boede hos tanten herinde. Og ja, der blev han født. Ja. Det var på ingen måde noget, han var stolt af, det der med at være fattig. Han sagde faktisk, jeg er ikke født i sådan en rønne. Mm. En rønne, det vil sige et meget faldefærdigt hus. Så han prøvede altså at sige, at han ikke var så fattig. Han ikke var født i sådan et faldefærdigt hus. Men det var han jo. Det var han. Men det var han ikke stolt af. Nej. H.C. Andersens far var skomager. Ja. Og en skomager, det er sådan en, der laver sko og som reparerer sko. Præcis. Dengang for 200 år siden, der var det meget normalt, at man lavede det samme som ens far. Altså gik i sin fars fodspor. Ja. Men H.C. Andersen, han så sin far være skomager. Men hans far var aldrig rigtig glad, når han arbejdede. Han var faktisk rigtig dårlig humør af det arbejde. Til gengæld, så var hans far glad, når han fik lov til at fortælle historier til H.C. Andersen, og når de gik i teateret sammen. Men da H.C. Andersen var ganske lille dreng, så dør faren. Og som for alle mulige andre, så er det rigtig, rigtig sørgeligt for ham. Ja. For H.C. Andersen betød det, at han kom til at være rigtig meget alene. Han var nemlig ikke særlig god til at lege med andre børn. I stedet for, så var han derhjemme, hvor han sad alene, og så legede han med det dukketeater, som hans far havde lavet til ham. I skolen lærer H.C. Andersen at læse, og det kan han rigtig godt lide. Han kan bedst lide at læse dramatiske historier. Der må faktisk rigtig gerne være nogen, der dør i dem. Mm. Og så begynder han også at skrive historier selv. Den der fjerpind, er det virkelig nødvendigt? Nej, ikke nødvendigt, men det ser godt ud på film, ikke? Godt. Da H.C. Andersen han er 14 år, så bliver han konfirmeret. Og det vil altså sige, at så er han voksen. Og som voksen mener han nu, at han skal til København, for han har en drøm. Og det han drømmer om, det er at blive berømt. Han vil gerne blive kendt alle steder, og det vil han gerne blive ved at være skuespiller. Og det er sådan lidt vildt på det her tidspunkt, for det der med at gå og fantasere om at være berømt, ja, det er jo ikke at følge i sin fars fodspor. Ej, der er langt fra at være skomager til at være skuespiller, det må man sige. H.C. Andersen tager til sin mor for at spørge, om han må flytte til København, nu hvor han er blevet voksen. For det er København, man skal til, hvis man skal blive berømt. Ja. Det er hans mor ikke særlig begejstret for, og man kan godt forstå det, for der er rigtig langt fra Odense til København. Men hun kontakter hans spåkone for at spørge om godt råd. God aften, fru Andersen. God aften, fru spåkone. Min søn vil til København, og jeg er så bekymret. Hvordan vil det gå ham? Jeg kan sagtens forstå din bekymring. Hvor gammel er din søn? Han er 14 år. Så er han jo voksen og skulle være klar til at tage ud i verden selv. Men du er urolig. Ja. Men jeg kan se her i kaffegrumsen, at det vil gå ham vel. Nu er jeg tryg igen. Så vil jeg lade ham rejse. Tusind tak. Du skal have en mønt af guld for din hjælp. Som 14-årig fik H.C. Andersen altså lov til at tage til København for sin mor. Han ville til København for at jagte sin drøm for om at blive kendt og berømt i hele verden. Ja,
Og jeg tror helt ærligt, at havde han levet i dag hos Andersen, så havde han været så meget på de sociale medier. For det var virkelig målet i sig selv at blive berømt. Ja. Nu står vi jo her foran Det Kongelige Teater i København. Og her kom H.C. Andersen faktisk ind som elev hele 2 gange. Den ene gang var for at synge, men det fandt han ud af, at han var rigtig dårlig til. Ja. Anden gang, der skal han danse ballet. Og ballet, det er svært for alle. Men det er rigtig svært, når man som H.C. Andersen er en høj gut. Han er 1,87, men ikke nok med det. Han har kæmpe store fødder. Prøv at han bruger størrelse 47. Og når man bruger størrelse 47, så er det altså svært også at være ynglefuld. Så selvom han altså kom ind på Det Kongelige Teater hele 2 gange, så lykkedes det ikke H.C. Andersen at færdiggøre noget som helst. Nej, så derfor så begynder han at skrive igen. Det har han gjort lige fra han var barn. Og det gode er, at en her fra Det Kongelige Teater opdager, at han skriver. Og læser det, han skriver og siger, det er du smadret god til, H.C. Andersen. Hør her, du skal da til at gå rigtig i skole. Og derfor sender de ham i skole i Slagelse. Men heller ikke denne her skole var jo særlig god for H.C. Andersen. Han blev drillet af både elever og af læreren. Og så gik han i en klasse med elever, der var meget yngre end ham selv. Det var ikke særlig motiverende for ham, så han mistede fuldstændig lysten til at gå i skole og også til at leve. Ja, men det ændrer sig. Det ændrer sig faktisk, da han skriver et digt, som bliver udgivet. Og det vil altså sige, at det kan læses af alle. Han bliver faktisk også udgivet i Tyskland. Og det er så første gang, hvor han skriver noget, som ikke bare står i hans egen lille notesbog. Det er jo kæmpe stort. Ja. Digtet hedder Det Døende Barn. Og det lyder måske lidt voldsomt. Ja. Og det er det også. Ja. For det handler altså om et barn, der dør i sin mors arme. Ja. Men det særlige ved digtet, det er faktisk, at det er allerførste gang, at nogen skriver noget, sådan som man ser det fra barnets perspektiv, altså høre, hvad barnet tænker, og hvad barnet det siger. Og det er altså første gang i verdenshistorien, at det sker. Netop det med at fortælle som barnet, er noget af det, der gør H.C. Andersen helt særlig. For ved at fortælle som børn, så betyder det, at børn kan forstå hans eventyr, og de kan forstå ham. Hans helt store succes, den kommer også, når han netop begynder at skrive de her eventyr. Og vi kan lige så godt indrømme det, som det er. Det er eventyrene, vi tænker på, når vi tænker på H.C. Andersen. Ja. Og så må vi jo bare erkende, at spåkonen altså fik ret. H.C. Andersen blev berømt, og han blev rigtig kendt. Og så fik han sat hele Odense på verdenskortet. Ja, man kan ikke gå en tur rundt i Odense, uden nærmest at falde over statuer af enten H.C. Andersen, eller noget fra hans eventyr. For mange år siden levede en kejser, som holdt så uhyre meget af smukke nye klæder, at han gav alle sine penge ud, bare for at se godt ud. Der var engang en kone, som så gerne ville have sig et lille barn. Hun kyssede en dejlig stor blomst, der gav et kæmpestort knald og åbnede sig. Midt inde i blomsten, på en lille grøn stol, sad der en lille bitte pige. Hun var ikke større end en tommelfinger, og derfor blev hun kaldt Tommelise. En ung mand fik en kuffert af sine venner. Det var en løjerlig kuffert. Så snart man trykkede på låsen, kunne den flyve. Det gjorde den. Vips fløj den med ham op igennem skorstenen, højt op over skyerne. I en æske lå 25 tændsoldater. De lignede alle hinanden. Kun én var lidt forskellig. Han havde kun ét ben, for han var blevet støbt til sidst, og så var der ikke tænd nok. I eventyret falder tændsoldaten ud af et vindue og kommer ud på noget af en rejse, hvor han blandt andet sejler i en papirbåd. Han ender hjemme igen, men så er der en lille dreng, der kaster tændsoldaten ind i en kakkelovn, så han smelter. Eventyret om den standhaftige tændsoldat slutter altså med, at tændsoldaten han smelter.
Og det kunne jo godt være rigtig, rigtig sørgeligt. Men det er det ikke. Fordi det sidste, han føler, er en stor, stor glæde, fordi han endelig mærker kærligheden. Og det er da smukt. Det må man sige. Hos Andersen, han var meget kreativ. Og udover at skrive, så var han også rigtig god til at lave papirklip og alle mulige ting i papir. Ja. Hvis du for eksempel, at H.C. Andersen var den første nogensinde til at klippe og folde et julehjerte. Altså, ligesom det, du er i gang med der. Som næsten er færdig. Lige præcis. Det er simpelthen helt vildt at tænke på, at han har opfundet, hvordan man gør det her. Ja. I virkeligheden så var det jo også sådan noget med, at han var så dygtig til at lave de her papirklip, at han brugte det som illustrationer til sine eventyr. Ja. Så imens han fortalte eventyr til børn, så kunne han jo bare sidde og klippe. Ja. Og så kom der en virkelig flot illustration, som passede til eventyret med, det er det, når han var færdig. Det er det, man ikke helt forstår, ikke? Jo. Ja. Men det går da meget godt for dig derhen. Men jeg tror også, mit problem det er det der med, at jeg er ikke så tålmodig. Ja. Men det ligner da et gækkebrev, der vil noget. Ja, det var ikke gækkebrev, jeg var ude efter. Nej, men det var faktisk illustrationen til en historie, jeg har skrevet. Men det fik du lige udlagt der. Undskyld. Altså, når han nu var så god til sådan noget med at være kreativ, så tror jeg simpelthen, at H.C. Andersen havde været helt vild på YouTube i dag. Fuldstændig. Så havde han haft en kanal, og så kunne man lære at klippe til historier. Ja. Og så havde han bare været mega sej. Ja, fuldstændig. Og fordi han jo gik så meget op i det der med at være berømt, så havde han også haft sin egen blog, hvor han lavede blogindlæg. Det er klart. Så man kunne følge ham. Ja, det er klart. Det er klart. Og den sygeste Instagram-profil. Ja, ja. I dag har jeg det her, og se, hvad jeg lige klippede i går aftes og sådan noget. Lige præcis. Ja. Ja. Må jeg se, hvad du har lavet? Det er denne her. Den er da så fin. Ja. Og hvad er det for en eventyr? Det er kejserens nye klæder. Yeah. Ja. Hvad har du lavet? Jeg har lavet den her. Ej, din blæremås. Ew. Det er da en skorstensfejr. Prøv at høre, den er skorstensfejr. Gud, hvor er den flotte, ja. Men du er også mere kreativ end mig. Måske jeg kunne blive gæsteoptræden på H.C. Andersens YouTube-profil. Ja. De er jo utroligt stolte af H.C. Andersen i Odense. Ja. Og det var jo også der, han blev født, så det er jo fint. Men det er jo også en del af historien, at han jo nærmest flygtede fra Odense til København som 14-årig. Ja. Og han opholdt sig rigtig meget i København, men han opholdt sig rigtig mange steder. Han elskede at rejse i hele verden. Og det er faktisk ham, der er citeret for at sige, at rejse er at leve. Der var han. H.C. Andersen, han blev 70 år. Den dag i dag, der kan man besøge hans gravsted. Han er nemlig begravet her i København på Assistens Kirkegård. Ja, men det fantastiske ved H.C. Andersens liv, det er, at han faktisk lykkes med at blive berømt i sin levetid. Ja. Men bare fordi man er berømt, så er man jo ikke nødvendigvis lykkelig. Nej. H.C. Andersen, han levede hele sit liv alene. Og det var han rigtig ked af, for det var altså ikke frivilligt. Nej. Der er rigtig mange, der mener, at H.C. Andersen er den største danske forfatter nogensinde. Mm. Og det er jo klart, for alle i hele verden kender jo ham og hans eventyr. Så han endte jo med at blive berømt, præcis som han drømte om. Ja, og berømt for eventyrene, ikke? Man kan sige, at det særlige ved eventyrene er jo i virkeligheden, at de ikke alle sammen ender lykkeligt. Du kan godt regne med, at du får en god historie, men lykkeligt, det kan du altså ikke regne med. Fuldstændig ligesom den lille havfrue, vi står ved her, som jo heller ikke i hans oprindelige udgave slutter lykkeligt. Jeg ved godt, at Disney's gør, men hans, den gør altså ikke. Det helt særlige ved H.C. Andersens eventyr er altså, at man ikke kan forvente at få en lykkelig slutning,
men man kan i hvert fald forvente at få en god historie. Er du klar, Ia? Jeg er så klar.